Hej og velkommen til Hammer House. Vi skal i gang med endnu noget nyt. Nu begynder det at spidse til med lidt mere seriøse indslag. Så vi har taget en ligakamp, min egen ligakamp, mod Orcs and Goblins, som vi skal kigge lidt på. Hvordan gik det? Hvad var smart? Hvad var ikke smart? Så vi har lavet en lille battle report. Så jeg kommer til at kommentere ind over nogle battle report billeder. Derfor har jeg også taget mit headset på, sådan så jeg kan sætte mig ind i kommentatorboksen og give den gas. Så lad os gå i gang. Lad os starte med at kigge en lille bit smule på de to her vi har. Vi har på den ene side, der har vi min her, Orcs and Goblins. På den anden side, der har vi Martins her, Orcs and Goblins. Og deployment, det ser sådan her ud. Vi spiller Meeting Engagement, og jeg får ikke alle mine enheder ind. Jeg har, hvad jeg har hvor, det kommer vi til. Hvis vi starter med dem, som det jeg har på bordet, så starter vi helt over til venstre. Jeg er rød, og Martin han er blå. Vi har en Mangler Squeak, som står helt over til venstre. Så har vi nede bag en, som han står lige foran skoven. Bag ved skoven, der står der en Doomdiver. Så har vi foran, der hvor der står BM, det er Boys Mob. Det er mine Savage Orcs. De ser sådan her ud. Og mine Savage Orcs, der er jo ikke noget specielt i dem, men der står også en Savage Orc Shaman i. Han har fået sig et Lucky Shrunken Head, og det har han, fordi så giver han både sig selv og den enhed Savage Orcs han står med en 5 plus ward save i stedet for en 6 plus ward save. Så det er rimelig bonus. Så har vi enheden, der er noteret som BO. Det er mine Black Orcs. De ser sådan her ud. Og de har også en ven med. Kun en ven med desværre. Det er min Warboss. Min Warboss sådan ser sådan her ud. Jeg har prioriteret en lille bit smule armor på ham, men ellers så er der ikke kostet alverden på ham. Udover det, at han er rigtig dyr. Til at starte med. Det var meningen, der skulle stå en Big Boss også. Han ser sådan her ud. Men han startede uden for bordet. Så har vi nede bag ved mine Black Orcs, der har vi min Rocklopper. Og bag ved Rocklopperen, der har vi en meget, meget ensom Night Goblin Shaman. Han er blevet efterladt af alle hans venner. Og de har valgt, ligesom min Big Boss, at starte udenfor. Eubeo. Det er min her. Martins her, den er faktisk meget lig min. Der er en, lad os starte til venstre igen, en stor blok med Savage Orcs. Hans er større end min, som I kan se her. Derudover så er begge mine blokke, de er 6 bred, hvor Martins er 5 bred. Han har 33 Savage Orcs. Okay. Og sammen med de 33 Savage Orcs, der har han, ligesom mig, en shaman, og ligesom mig, så har den en Lucky Shrunken Head. Der er ikke så meget flip-flaf der. Så har vi helt over til højre, der har vi hans Black Orc enhed, og med Black Orcs'ene, der går en Warboss. Ser sådan her ud. Der har kostet lidt mere på ham, end jeg kostede på min. Han har noget ward save, og så har han fået noget Fencer's Blade, så han i en eventuel challenge for eksempel, så rammer han på 3+. Og ikke kun 4+, som han jo ville gøre over for mig. Så har vi den her enhed, der hedder ST2. Det er Stone Trolls. De står 3 bred, skulle de gerne. Der er 6 af dem. De udmærker sig ved, at de har Magic Resistance, og så har de også en Scaleskin 5+. Ikke helt lovligt. De koster så lige 10 point mere end almindelige trold, og er et rare choice. Martin, han har ligesom mig også taget noget War Machine med. Han har taget en Doomdiver med, som står nede bagved. Vi spiller som sagt Meeting Engagement. Jeg har stillet min herop først, det vil sige, at jeg har første tur, medmindre Martin han kan slå en 6'er. Det kunne Martin godt. Så Martin han har første tur, og lad os kigge lidt på den.
det starter jo allerede ret godt for mig. Der er noget animosity og noget stability, der skal slås. Som I kan se, så er hans trolde klamt tæt på mig, så han ville sagtens kunne charge, men de fejler stupidity. Helt fint for mig. Ellers så hans Black Orcs, de rykker lidt frem, og resten det står egentlig rimelig stille. I hans magifase, der kaster han Hand of Gork med alle 6 terninger, som han har fået fra Winds of Magic. Og Hand of Gork, som ser sådan her ud, den giver muligheden for at flytte en enhed 3d6 eller 5d6. Han kaster den lille, om man vil, og det lykkes ham fint. Jeg har ikke mulighed for at spille den, og han flytter så sin stentrold op lige foran mine Black Orcs. Der er noget skydning, ikke ret meget dog. Det værende sig blot en Doomdiver, og den Doomdiver, den forsøger at sigte efter min shaman, men misser. Så bliver det min tur, og jeg bruger min tur, sjov nok, på at flytte en lille bit smule. Mine Black Orcs, de flytter sig ikke, selvom det fremgår, men hvordan de er kommet frem, det kan I måske ikke regne ud. Ellers så skal jeg nok fortælle det lige om lidt. Men først så flytter mine Savage Orcs, de laver lige et chachet til venstre, sådan så at de potentielt kan komme lidt tættere på min Black Orc enhed, hvor min Battle Standard og min Warboss står. Min Battle Standard får lov til at rykke ind og rykker ind i enheden, og mine Night Goblins, de rykker ind ved siden af min shaman, som så joiner dem. I Compulsory Move, som jo faktisk er før, der er min Mangler Squeak, den vil frem over feltet og flytter godt op mod Martins Savage Orcs. Alle sammen meget godt. Vi ender i noget magi, og jeg kaster noget armor piercing sneaky stabbing, som var den ene af de 3 magier jeg fik. Den ser sådan her ud. Den giver armor piercing. Det tænkte jeg, jo, why not? Det var ikke super vigtigt, men det synes Martin, så han det spiller den. Og så kaster jeg en masse terninger på Hand of Gork og flytter mine Black Orcs frem mod Martins Savage Orcs, sådan så både hans trolde og Black Orcs står en lille bit smule alene. I skydning, der har jeg jo mine Night Goblins, der er kommet ind. De skyder på nogle stentrolde. De rammer. De skal ramme på 6+, og det gør 3 af dem. En enkelt wounder, og det er desværre ikke nok til, at Martin han kan redde. Min Doomdiver, den skyder en tur mod Black Orcs, rammer og wounder en enkelt. Vi er jo ikke helt kommet derhen, hvor det er funny nu, men det kommer vi i runde 2. I runde 2, der sker der det, at Martin han charger med sine Savage Orcs mod mine Black Orcs. Det er der egentlig ikke den helt store overraskelse i. Derudover så vender han både sine trolde og sine Black Orcs. Black Orcs'ene, de får ikke lov til at gøre det gratis. Troldene kan ikke gøre det gratis. Så vi har noget ligegyldigt magi, fordi jeg channeler, eller undskyld, det gør jeg også, men jeg det spiller det, som han forsøger at kaste. Martins eneste spil, det er Hand of Gork, så det er det, han forsøger at kaste hver tur, men det misser han altså her. Han forsøger at skyde min Mangler ned med sin Doomdiver. Det lykkes ham heller ikke. Den skatter helt ind i en skov. I øvrigt, hvis man lige lægger mærke til terrænet, så er det faktisk det terræn fra Troa, der er taget billeder af, og så sat ind. Det er også derfor, der er sådan lidt nogle hvide pletter, fordi vi ikke lige har fået fjernet alt snasket udenom. Men et kæmpe stort stykke arbejde, det har Morten i hvert fald gjort, for at dels lave den her battle report, mens jeg spillede, men også for at få det her terræn ind. Og det er helt sikkert noget, vi vil blive ved med. Vi er stadigvæk i Martins tur 2, og vi skal til noget close combat. Der bliver kaldt nej, det gør der ikke. Det gør der ikke, nej. Det er sådan, som min Warboss, han rammer 2 ud af sine 5 angreb. Rammer han med 2, laver også 2 wounds, og dem redder
Martin så begge to. Så min Big Boss laver 3 hits, men kan ikke wound med nogen af dem. Resten, de har valgt at tage double chopper med. De laver 8 hits, 2 wounds, 0 saves. Så jeg har altså dræbt 2 af hans. Så er det Martin, der slår. Vi har samme initiativ step, sådan stort set. Så de slår nogenlunde samtidig. Hans ene Savage Orc shaman, han laver et hit. Det wounder. Det kan jeg ikke fatte redde. Hans Savage Orcs, de laver 10 hits, og 5 af dem wounder, og dem kan jeg heller ikke fatte at redde. Så han har altså slået 6 af mine ihjel. Så jeg breaker ind i et hus, mister 2 banner, og her der ser det lidt træls ud. Jeg har sat en victory point counter på til når det bliver relevant. Det er det allerede nu, fordi min Big Boss han er død. Jeg har ikke rigtig lavet de helt store victory points, så derfor er der ikke nogen count over i min side nu. Desværre. Min tur 2. Jeg får charget med min Savage Orcs, med hans Savage Orcs. Det er meget fint, de kommer i siden. Derefter så vælger jeg, så er det compulsory move. Der kaster jeg simpelthen min Mangler Squeak igennem min egen og hans enhed. Og den laver på hver af vores enhed. Det er sådan en Mangler Squeak, den laver 2d6 styrke 6 hits. Og det gør den på begge to. Og den ender med at lave 3 wounds på os hver. Så der er lidt færre Savage Orcs at slå på, om man vil, men også at slå med. Mine Black Orcs, de får reformet, og mine Night Goblins, de flytter lidt frem. De flytter faktisk så meget frem, så de får sendt nogle Fanatics i retning af nogle Stone Trolls. Alt sammen meget godt. Vi ender i magi. Jeg kaster Hand of Gork. Jeg flytter mine Black Orcs op foran hans stentrold. Desværre så får jeg lavet en mystisk vinkling, så jeg faktisk ligger op til et side charge lige bagefter. Ikke den bedste beslutning nogensinde. Sådan er det. Så skal vi til close combat, fordi min shooting den resulterer i absolut ingenting. Jeg angriber med mine Savage Orcs mod hans Savage Orcs. Jeg starter lige med at lave impact hits, fordi jeg har jo sådan en fantastisk big stabber med. Så dejligt egne. Jeg laver 2 impact hits og den ene wounder. Det var helt fint. Altså, der laver 2 wounds, men den ene den saver. Min shaman, han laver 2. Han har 2 angreb, og han rammer begge. Han laver et wound, som så også bliver savet. Okay. Så har jeg forresten 22 angreb. 4 af dem hitter. 8 af dem hitter, 4 af dem wounder, og han redder 2. Så ja, rimelig meget. Altså jeg har ham i siden, fair nok, men Martin han har så 18 angreb, og det lykkedes ham at slå 6 af mine ihjel. Så vi ender i en draw, og bliver derfor bare stående. Martin kan ikke reform, fordi han fejler den leadership test, han har. Godt så. Så er det Martins tur 3, og nu Martins tur 3. Som I kan se, så sker der en hel masse på billedet her. Martin han charger med sine Stone Trolls og sine Black Orcs mod mine Black Orcs, som som det fremgår ender med at breake. Og så sker der faktisk lidt en fejl, men det kommer vi lige til. Der sker ikke det helt store i magifasen. Rocklobberen, eller Doomdiveren skyder mod Rocklobberen, der sker ikke en skid. Så skal vi til gengæld til noget close combat. Den close combat, den går på, at jeg kalder han kalder en challenge. Og vi laver 2 wounds hver på hver vores warboss. Så langt så godt. Så har jeg nogle angreb, og der går simpelthen ikke nok ind. Han angriber med sine trolde, og han angriber med sine Black Orcs, og alt i alt så laver han 7 wounds på mig. Jeg laver godt nok også en chat, men ikke nok. Så jeg breaker, og så breaker jeg faktisk gennem min Mangler Squeak, og det er så her fejlen den kommer, fordi det er jeg breaker igennem Mangler Squeaken,
det burde faktisk, at det resulterer i øvrigt af 7 af mine Black Hawks, de dør. Det er fair nok, det er sådan det skal være. Men så skal den her Mangler Squeak faktisk fjernes. Det bliver den ikke. Det har ikke rigtig nogen betydning sådan for det helt store. Altså der er nogle flere, der tager nogle hits og så videre, men resultatet ville have været det samme. Så ikke det helt store, den store katastrofe der. Den anden kamp, der var i gang fra runde 2, det var jo Savage Orcs mod Savage Orcs, og her får jeg der kommer jeg lidt mere i gang. Han har 15 angreb mod mig. Han laver 3 hits, 1 wound. Jeg saver ikke. Så har jeg lidt gas, og jeg har 22 angreb plus 2 angreb fra min shaman, og det resulterer i alt 14, der rammer, og 8 wounds, hvor han redder 2. Så han breaker. Jeg overrunner. Igen så overrunner jeg faktisk ind i min mangler, og det burde jeg jo ikke kunne. Men det betyder faktisk, at der dør 6 Savage Orcs, som så ikke skulle have været døde. Det havde resulteret i, at mine Savage Orcs havde været lidt mere i live, og var ikke kommet under 33%, så der havde lige været 160 victory points. Ikke den store forskel i det samlede regnskab. I min tur 3, så har vi lidt forskelligt. Min Mangler Squeak, den flytter sig lidt. Mine boys, de flytter sig ikke helt. De flytter sig en lille bit smule frem, fordi de fejler selvfølgelig animosity, så de står bare det samme med mine Night Goblins, derfor er der ikke det helt store der. Min Mangler Squeak, den rammer mine Black Orcs. Det burde den jo ikke have kunnet, men det gør den. Og det resulterer i, at min general han dør. Så victory points lige der. Han ville under alle omstændigheder, så ville han bare være flygtet. Sådan er det. Så igen, det samlede regnskab ligegyldigt. Jeg skyder mod hans Black Orcs med min Doomdiver. Det går sgu egentlig meget godt. Jeg får fjernet 2 Black Orcs. Så har vi Martins runde 4. Og her der charger han med sine Stone Trolls mod mine Black eller Savage Orcs, og det betyder faktisk, at de har dem i røven, så ikke sådan pissefedt, men sådan er det. Hans Black Orcs får han vendt ned mod mine Night Goblins. Ikke sådan super fun, men sådan er det. Vi hopper direkte til noget close combat, fordi det er det, der er sjovt. Jeg får lov til at angribe først, fordi at sådan nogle Stone Trolls der, de har initiativ 1, og det er altså ringere end ork, utroligt nok. Så faktisk så smadrer mine Savage Orcs ham, inden han når ret meget andet. Han får ikke lavet et eneste wound på mig med sin ene trold. Jeg får til gengæld fjernet så mange trolde, så han bare har en enkelt tilbage som helt naturlig breaker. Og den render jeg så ikke i første omgang ned, men som I kan se her, hvis vi lige hopper til min tur 4, så gør jeg i anden tur. I min tur 4, der laver jeg også lidt magic mod nogle Black Orcs. Det fejler rimelig hissigt. Til gengæld så tager min Doomdiver 2 Black Orcs, og mine buer, de tager sgu også lige en Black Orc. Ikke dårligt, det har vi til gengæld tur 5, hvor Martin han charger mine Night Goblins med sine Black Orcs. Det kan de simpelthen ikke tåle. De får godt nok taget en enkelt i stand and shoot fasen, ryger igennem en Fanatic, tager også 6 Black Orcs, så fair nok. Men han knuser så mange af mine Night Goblins, så resten de siger bare hej. Men inden da, der får de da lige taget en enkelt ekstra Black Orc. De siger goodie bye, og så er det faktisk min tur 5, og så status lidt det her. Altså, jeg har nogle Savage Orcs, som står lidt ude i det hele. Der er nogle Black Orcs nede i den anden ende, og victory counteren ser sådan her ud. Den her victory counter, den har ikke taget højde for secondary objectives. De secondary objectives vi havde, det var hold huset, og det er det i midten. Det står jeg så tættest på nu, så det er jo lige 90 point til mig. Og så lad de menige bløde, hvor man skal afgive flere point for sin core, end man skal for special og rare. Og det har Martin klart gjort, så det har han. Så de opvejer lidt hinanden.
Men sådan her ser det altså ud. Så har vi min Mangler Squeak, som stadigvæk fiser rundt. Den render ned i en skov og står en lille bit smule fjollet. Jeg tænkte, der skal fandme ske noget funky her. Så det jeg forsøger at gøre med den, det er at jeg forsøger at flytte den med Hand of Gork. Det går ikke pissegodt. Eller jo, det går fint, men fordi at den skov den står i, den Blood Forest, så tager den 3 wounds og dør. Nu er den så død, så derfor så kan vi godt lige give Martin victory points. Sådan der. Martin, han får sin tur 6. Han gør ikke det helt store. Han vinder sine Black Orcs. Ja, det er det. Det man så har i min tur 5, jamen det er så at jeg flytter lidt tættere på ham. Så kunne det jo have været fedt, hvis jeg kunne have Hand of Gorket et eller andet, men det er desværre ikke sådan det fungerer. Så kampen den ender altså her. Ingen af os er helt forladt bordet, men sejren er alligevel til at tage og føle på. Men sådan er det. Det var en battle report fra mig. Jeg ved, at vi kommer til at lave mange flere battle reports, og vi kommer også til at lave nogle, som bliver kommenteret, mens de sker, og ikke bagefter. Så det kan I godt glæde jer til. Men ja, tak for nu. Husk at give videoen et like, og så skal du også abonnere på vores kanal.